Velkommen til Handicapcenteret Kronjylland. Lige midt imellem Randers og Langå finder du centret, der er placeret i de naturskønne omgivelser i Stevnstrup. Centret tilbyder en lang række faciliteter, hvoraf den vigtigste af disse er svømmebassiner med varmt vand. At udfolde sig i vand giver en kropslig og mental oplevelse. Vand giver en stor følelse af bevægelsesfrihed og vægtløshed, en fornemmelse af fysiske muligheder. Alle væsentlige led og muskelgrupper styrkes uden at overanstrenges, og samtidig opleves det varme vand som en stor og tryg omfavnelse. Til daglig huser centret alle, fra den lille baby til den 90-årige, der har brug for at holde sig i gang. Her er de handicappede, dem i kørestol og dem, der har problemer med at gå. Her er beboerforeninger, skoler, institutioner og private organisationer, og så er der også dem, der bare vil ligge og flyde i det varme vand. Der er plads til dem alle, og lidt mere til. De to bassiner med henholdsvis 32 og 37 grader varmt vand benyttes hver dag af 10 forskellige hold, og ca. 100 frivillige får stedet til at løbe rundt. I alt bliver det til ca. 2.000 mennesker hver uge fra kl. 8 morgen til kl. 22 aften. Og er man på et hold, er der også mulighed for at benytte centrets trænings- og motionsrum ganske gratis, en time før ens svømning begynder. Alt i centret er gennemført så handicapvenligt som muligt. Overalt er der brede døre, ingen trapper eller dørtrin, yderdøre åbner og lukker automatisk, og toiletter, badfaciliteter er specielt indrettet. Det er f.eks. regulerbare omklædningsbrikse, separate toiletter i forbindelse med omklædningsrum, og skridsikre gulve. I socialen, der er centrets café og hyggeområde, kan brugerne mødes i hyggelig samvær før og efter en svømmetur, og få sådan en snak om en kop kaffe. Der er et stort køkken til rådighed ved fælleslokalet, og derfra kan man gå direkte ud til en grøn terrasse med borde og stole. Det hele startede for godt 25 år siden, i 1988, hvor en samling af frivillige satte sig for, at der skulle etableres et handicap-svømmecenter i Stevnstrup. Centret blev finansieret via private sponsorer, arbejdspladser og andre tilskud. Handicapcenter Kronjylland er en selvejende institution og bliver udelukkende finansieret ved brugerbetaling. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg danske sprog, du er min moderstemme. I 2013 kunne centret fejre sit 25-års jubilæum med en fest, hvor byens borgere og prominente gæster var inviteret. Jeg vil gerne slutte af med at takke centret for indsatsen gennem de 25 år for et virkelig konstruktivt og behageligt samarbejde igennem alle årene. Og det er sådan noget, det binder et lokalt samfund sammen. Og det synes jeg da i den grad, vi har et bevis på her i dag. Ha' en fortsat rigtig god jubilæum til i dag. Og tillykke med dagen. Der var underholdning for børn og voksne. Og et kæmpe fyrværkeri som afslutning. Handicapcenteret Kronjylland har også en stor social betydning for lokalsamfundet i Stevnstrup, Langå og Randers. Centret afholder en række arrangementer for både børn og voksne. Her kan blandt andet nævnes Handicapfestivalen i Randersugen, som er et stort tillykstykke hver år. Eller den årlige juletræsfest i Stevnstrup, hvor julemanden kører gennem byen i sin kane og ender med den store juletræsfest i hallen. Hvor blandt andet Moody og Salamedrengene også optræder.
Handicapcenteret Kronjylland har igennem alle årene stået for mange vellykkede arrangementer, og det håber vi, at vi fortsat kan blive ved med deres hjælp. Handicapcenteret Kronjylland drager omsorg for dig.